I Aarhus Airport er vi glade for at være medlemmer af Solsikkesnoren. Solsikkesnoren er en ordning for dig med et usynligt handicap, som angst, ADHD, autisme, ordblindhed eller mange andre diagnoser. Solsikkesnoren kan du rekvirere gratis ved at henvende dig i passagerservice, så at du også kan få en behagelig og rolig start på din rejse. Vi er meget glade for at være medlemmer af den her ordning, sådan at vi kan gå ind og så sørge for, at du også får en behagelig start på din rejse. Velkommen til.